Monsieur Gaumont fra Nong Bajak Park i Udon Thani i Thailand. Og jeg har lige besøgt Ind og Ellinger her rimelig tæt på faktisk. Og jeg kan jo kun bekræfte, som Nai Han han fortalte mig her i morges, at vi har kommunehospitalets projektet derovre, og så har vi den gamle skole, som er lavet om til et museum, og så har vi brandstationen. Det kan jeg kun give Nai Han fuldstændig ret i. Og så har vi heller ingen strålevarme. Vi har... Hvad kan jeg lade op? Jeg har en bar for fedt. Jeg har en. Hvem kommer der af mig? Yuka Fan, jo nogen. Yuka Fan. Han kommer og sælger fiske på jer, men jeg har sgu ikke nogen penge med. De ligger jo op i min bil, og her har vi lige på en fisk, der står og venter på, hvis der skulle komme en, der netop havde fået et krummer med. Det har jeg ikke her. Nå, det her det var brandstationen, som Nai Han siger, at den har jeg. Ja, det har jeg. Og jeg har også den her rigtig dejlige sø at stå og nyde udsigten ved. Hver eneste morgen, hvis jeg har lyst, så har jeg skiltet derovre, jeg har enderne. Jeg har en rigtig lækker allé. Jamen, jeg har jo alt det, som man godt kan bruge og synes er dejligt her om morgenen, når man skal have sin morgenkaffe. Fordi der er det jo lækkert med noget natur, og det er dejligt med lidt frisk vind og ikke alt for varmt. Jamen, der har vi her i Udorn det hele. Det er helt utroligt, de her fisk, de står stadigvæk her og venter på mig. Man kunne kraftigt tro, at de er tamme og vant til at få noget foder her om morgenen. Mågerne fløj lige før, at jeg kom online, så de er væk. Nu går jeg lige hen og ser her, der står nogle mennesker inde og giver fisk på. Bare lige for at tjekke størrelsen på de fisk, der er her i det område af Nong Bajak, som jeg står i. Så var de klar her. Går du ud af dig, mig her? Hvordan er I nok? Hvor passer jeg til dig? Det er bare godt, du har bare du lidt for min. Der er både små og store fisk her. Hun tager jo video og live show to gange. Det er nogen på dig. Hej for langt nu. Lige mig. Der er flere måger derhenne nu. Kommer de derhenne en tur? Det er da det, vi gør. De kommer jo nu. Nu har de fået øje på holden. Jamen, det er da det. Sådan er det. Jeg går lige en tur hen her. Se, nu kommer de jo lige så fint. Lige hen over hovedet på holden her. Ah, men ved du hvad? Her har vi. Det er jo blandhandel. Og stakittet her, de kender jo stakittet, det er jo... Kom. Man går bag. Han har gjort dem sammen, ham derovre. Det er smart. Bare lige sige til dem, flyv. Ja, så det kan han gøre. Så letter de. Og der er kun lige kage til stakittet her, der ser tilbage. Prøv at se engang. Ja, men prøv at se. De kender jo. Der er et eller andet med, at der er noget system i det her mågeværk her. Nu smutter de hen til ham derhenne, som jeg stod i film med fiskene før. Så, din lille satans måge, kan du komme og se?
Sådan. Nå, men det er 29 grader. Så er jeg lige på meter. Og så ser din enkel kat af kitmåde der. Den er væk igen. Så er der nationalmelodi, så skal vi op og stå alle sammen. Og månen, de står selvfølgelig også op. Og så flyver de lige, ja. Jamen, det er Dyne Larsen. Jeg sagde jo, som det var, Dyne Larsen havde fået noget familie på besøg. De havde taget det ledeste katalog uden regn med til Ullåren. Men det gør jo, at det er ikke så varmt. Det er ikke så strålevarmt, som det plejer at være. Så alt i alt, en god morgen. Og nu er det ved at være kaffetid. Jeg er ved at være tør i halsen. Enderne, ællingerne, mågerne, stakittet, hele pisset er, som det skal være. Og nu vil jeg gå over og se på en af de restauranter, der er herovre, hvad vi kan forvente af morgenmad herovre, fordi det er et nyt sted i dag. Og nu skal jeg da først lige finde ud af, hvor ser min kone. Se, hvor er overhovedet herovre. Det her, det er sådan en rigtig fortorvsrestaurant. Arrangement. Nu går vi lige over og kigger. Jeg skulle lige være. Jeg vil vide, hvad der er herovre. Og det er vel alligevel også, så jeg går over og kigger her. Der er sandwich. Hallo, good morning. Oh, you have sandwich? Yes. Tuna sandwich? We have. Okay. We have tuna. I want a sandwich. Jeg har en, you're from England? England, yes. England, yeah, okay. That's tuna. Okay. What do you make here? It's like a salad roll. Salad, okay. Salad roll. Salad rolls with salad. Okay, okay. With organic vegetables. Yeah. And we have a creamy cheesy spinach, creamy cheesy mashed potato. Okay. Garlic potato. I make a video every morning from Nongbajak Park. Yeah. That's nice. I have on Facebook, I have a page. Okay. With a live video in Thailand. That's nice. Yes. Well, I've been here for 1 year. Okay. You have been here 1 year? Yeah. Here, this shop. Yeah, very good. Yeah, but I haven't seen you. No, normally I eat my breakfast in the beginning of the restaurant, the first restaurant. Because I don't know here, but... Well, here is very active. Have you known it? Yeah, I know. Because there's two... One of them not open today because it's Buddha Day. Yeah, I know. They maybe got temple. But normally this area is full. Yeah, I see. But I have a son going in the Christian school just over here. So I come here nearly every morning. Where are you from? I'm from Denmark. Denmark? Yeah. But I have stayed in 10 years in Ullåren. 10 years? Yeah. I've been in Thailand 5 years. Yeah, yeah. Ullåren just over a year. Yeah. I have organic farm. Okay, that's very good. I'll come back, my wife sitting over here with my money. What are those? I want the tuna sandwich. What is the price? 25. 25, okay. 25 baht for en tun sandwich ved ham englænderen her. Det kan man jo godt være med til. Så kan man sidde og spise det, hvor man har lyst til. Nå. Bare jeg også sandwich gav kav. Sang lav, sang kom lav. Actually, my wife has already ordered for me, but I'll come back. If you're here every day, I'll call back. I come here from Monday to Friday when the school is open, you know. So I'll come and see you. We're here 7 days. Okay, I'll come back to you. So we are in Yuditown as well. Okay, where in Yuditown? In Soifol. Okay. You know where the Tesco? Yeah. By the Tesco entrance, evening market. Oh yeah. And Pussy. Pussy. Yes. Okay. Pussy market. Okay.
I'll see you here, because I come here every day. Ja, ja, men så kan man møde en englænder og lige få lidt sandwich og lidt sager her. Det er fint nok. Sådan lærer man jo at kende folk sådan løbende, når man kommer lidt ud i sådan. Ja, min morgenmad, det ligger jo her. Og det er jo det thailandske køkken, det er jo her. Så var de her? Good morning. Hvad har jeg på min anden? Ja, kæmmer thai, som trækker thai, jeg rej. Kom så over det lave, kom du sang lave. Der er jeg med dig. โอ้ชิงมากครับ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 คาเฟ่ คาเฟ่ มาแล้วโอเคงั้นยาก่อนกันแม่ Peter เดี๋ยวครับที่มาฟูลขนาดพอเฮ้ยได้แค่ฟอลโล่มั้ยเดี๋ยวนะจะขึ้นมาเล่นกับผู้ชายที่น้องบัดยาก็เลยเอาไว้ฮะแล้วเขาฟ้าที่ขอทักโก้มอนก็ rigtig god dag til jer derude her tirsdag. Så ses vi op ad dagen. Når kommer et eller andet der skal filmes. Og det vi i hvert fald kan starte med, det er med god ved konen. Det er helt sikkert. Hun er guld værd. Ses vi ude, okay? Og god morgen, og tak fordi I lige kiggede med. Hej.